Hej alle sammen, og velkommen til Duespillerhjørnet! I dag er vi taget om en duespiller, som er ny i gemmet faktisk. Ikke ny faktisk. Og hun hedder Dada Nidus. Og hvis jeg ikke ved, hvem det er, så det er Nidulai. Nidulai Nidus. Datter, nemlig. Ja, det er datter, som er blevet duespiller på første dans. Hun er 15 år gammel, og født i 2006. Og jeg må bære over med, at jeg tog ikke finde moden, og det er jo, hvor jeg vil bære over med. Ja, hun er født i 2006, og så er hun med i nu noget, som... Og så er der, ja, Sonny, for en af tingene, der jeg ikke siger, men det der mig til at tro på en af de ting, jeg der mig til at sige, nogen af det, der mig til at tro på videoen. Og så er hun med i... Xbox for os... Ja, jeg er ikke udtalt det ofte ud, men det der mig også på videoen. Og så har hun været med i VHS, har hun været med i. Og det er faktisk sådan, at jeg vil gerne huske hende. Det er faktisk ikke noget, som jeg kan huske hende, men jeg har ikke set det. Og det er man vidt af, men det er stadig 100%. Men jeg har set falderen på VHS, det har jeg. Og ja, det er sådan, du vil sige, du er hammerende dog til det. Jamen, det er data på kvaderen. Jamen, men du er harmony duty på den måde, og du er bare harmony du spiller, og du er den efter, som du spiller den. Jamen, og du er duty for den der måde, og du er bare tog til det hele. Jamen. Ja, jamen, og så vil bare, der vil den lige sige, at du er det duty. Og det fortjener jeg selvfølgelig en der på studeren. Og jeg står aspekt herfra. Og jeg har og faktisk en data. Men jeg har faktisk et stort aspekt for din fars arbejde også, som du spiller. Og jeg har også aspekt for dig. Og det er det, du ved. Du skal bare vide, at ja, jeg er begge to meget dygtige, som du spiller. Og det synes jeg. Og så vil jeg bare lige sige at sige tusind tak, at I så med. Det er jeg glad for, og I må bare den donere og abonnere, hvis I har lyst. Og I må også bare den nærte video, hvis I synes, den er dog. Og I må også kommentere, hvis I har lyst, hvis I har noget på nærtet. Og så må I også den dele videoen med jeres venner og familie. Og så må I have en fantastisk dag og en fantastisk aften. Hello, new!